potten til start. Vi har sat allerede den første sektor ind på banen. Sektor 121-11. Det er den første sektor, vi får sendt afsted. Og det er Thijs Juel Jensen, der bliver første deltager. Og første træk, der er rettet det titel. 59,99 meter i opnået. Tilbage på banen. Volvo BM 700. Og
skal vi så se Flemming, om det kan gøre os en lille grum bedre end første gang, du tog The Black Devil med ned ad banen. Der er passeret på 41 meter og 94 centimeter. Det er det Flemmings andet forsøg. Det er du ikke brugt til, tro flagmand. Det begynder at gå den vej. Nej, jeg skal gå den vej. Det er det. Så var det så stopknappen. Han flår lige alligevel. Så ja, så slutter det så for den kære Flemming. Flemming, din opmåling har han da stadig på 42,33 meter. Og ellers det sidste, vi mangler at få ind på et andet forsøg, det er start nummer 55. Vi skal have en lille kig på IH1046. 89 meter. Løbet til Morten Pedersen. Morten Pedersen bliver 89 meter og 97 centimeter. Og hans første træk. Skriver ned i opmåler vognen dernede. 100 meter er passeret, så alligevel får vi en mere med til at putte op. Det er Morten Pedersen. Efter vi er klar til pull-offen her i den her klasse op til de 4400 kilo. Det er Tavlov. Her er pull-in-team, der ligger ud. Og 82 kilo.
103 meter og 90 meter. Thank you.
havde ikke de store problemer for Andreas Wittmann med at tage den gode slæde med ud over de 100 meter. Det er VM 44-40. Kommet ind foran The Black Devil, IH 1246, ja, Henrik Rasmussen.
Mikkel får 82-10. Start nummer 65, og det er Mads. Vi går klar til at smide afsted. Sgu lidt overrasket, når man skal ind og så køre traktortræk, at man også skal have noget til at gøre den her knæde fast i. Det er bag på traktoren. Det er så, hvor vi kan have trækøjer. Det står sådan til, at vi fik rystet et eller andet frem på gemmeren til Per Mads, når vi har fået nok startet op og sendt afsted start nummer 65. Vi starter på 8 plads for 7-4-4.
forelsket ved allerførste blik. Jeg blev ved siden af, hun spurgte med, men hun det var så stødt i sin. Man havde både hæsket sig og skiftet tøj, men for nu at være fuldstændig savsavlig. Så havde jeg glemt at bruge hans der, og der var en tid, der knoglede, som blev lugt af hans til daglig. Og knoglede sparker, og hvor var fuld klapper. Og ellers så skal vi se at kigge på dem, der lige skal ind og have sig et andet forsøg til at komme en tur med til Klovsen for 82. Det er Mads Kulær, og vi gjorde den første, vi sender afsted. Og Mads, ja, han havde 45,24 for hans første træk. Det er 87 meter og 77 centimeter. Slæft med ud over banen.
Så dermed så kommer Jes Pæn ned ad banen, klar til som muligt 5 deltagere, der er klar i pull-offen. Værsgo til Andreas Kipman. Næste deltager, der går så klar. Thank you.
93,18 meter. Sidste, da vi går ind i ryggen, kom på placeringerne. Det er for 87,100. Det er Martin. Der bliver den sidste deltager. Vi jager ned ad banen her i Kulovnen. Færdig med at pakke. Hvor stod jeg lige foran dig?